til den her video. I dag, der skal mig og Mathilda, vi skal flytte lidt. Er det ikke rigtigt? Flytte? Ja, er det ikke rigtigt? Det var overhovedet ikke, hvordan vi skal lave pranks. Skal du lave prank på mig? Nej. Er det ligesom den der? Nej, jeg skal sidde. Jeg kommer til at sidde inde på mit værelse, lige herinde, og spille Fortnite. Ellers er jeg på kontor og spiller Slow. Farvel. Fuck dig. Fuck dig. Det var prank nummer 1. Fuck dig. Er det 24 prank på 24 timer? Nej. Som I hørte der. Velkommen tilbage. Endnu en gang. I dag, der skal vi lave 10 pranks på en time. Så jeg tænker, bare starte med at kaste noget efter hende. Jeg finder lige på noget. Når jeg finder på noget, vender jeg tilbage. Og når jeg husker at trykke på den subscribe-knap. Og nu skal jeg lige se mig spille noget Slope. Er I klar, drenge? Slope 3. Nu skal vi lige spille Slope. Alle sammen, så er det Slope. Hej. Hej. Og Mathilda er kommet for at spille Slope med os. Nu skal I bare lige se, hvor god jeg er til Slope. Den er ikke... Det er derfor, du skal bruge den her. Nej, det er jo bare, når jeg trykker på den der knap, som ikke virker. Sådan der. Nu skal I bare se. Nu vinder jeg det hele. Hvad bliver min højeste rekord? Hvad er din rekord? Mathilda, kan du ikke gå ned og hente noget cola? Hente selv. Nej, bror, jeg skal lige spille Slow, please. Hvor ærgerligt, jeg skal tisse, og du laver ikke nogen point. For jeg ved godt... Jeg laver ingen Jeg ved godt, det er 24 point på 24 timer. Det er ikke 24 pranks på 24 timer. Sig det rigtigt. Det er bare mig, som kan sidde og spille Slow hele dagen. Ja, klokken den er 12 over 12. Hvad fandt du? Jeg skal bare lidt make-up. Lidt make-up. Ja. Jeg skulle bare hente den her. Hey Mathilda, er du tørstig? Ja. Prank! Prank! Prank, bro! Det var prank! Og der kommer ikke flere pranks i dag. Beklager, det var bare mig, der kommer til at spille Slow. Det er bare mig, der kommer til at spille Slow. Psych, jeg kommer bare til at lave flere pranks. Okay. Ja? Okay. video. Jeg gider ikke mere med de der 24 point. Og vi ses i næste video. Husk at subscribe og lige like. Og Mathilda, vi er færdige. Kan du sige farvel? Farvel, og vi ses i næste video. Bye bye. Mine! Jeg venter tilbage lige, når jeg har fundet på en prank mere. Vi ses lige om lidt. Okay.
så? Magnus går bare. Hvad så? Jeg tabte noget i håndvasken. Okay. Hvad så? Okay. Der var alligevel ikke noget i. Jeg går ned og fylder den op. Rainbow! Og det var den aller sidste prank for den her video. Ja, du skal lige tage katten ud. Ses i næste video. Moin. Hej, kat!